mark, sådan der. Slå. Så hop igen. Kig ned som en. Ja. Du skal bare blive bedre til det. Prøv at se. Er det så alt, hvad du kan? Så kan du så godt. Prøv at se. Hvor du kigger på jer alle sammen. Ja. Det er ikke så det. Her, jeg gør det ikke så. Prøv en til. Prøv en gang mere. Skal du prøve at bytte? Jeg prøver at bytte. Nej, så prøv at slå med træer. Det gør nok, Nemo. Det er jo nok omvendt. Prøv.